jeg vil gerne snakke med dig. Hvad så? Og mor, du snakker aldrig om det, og jeg kan mærke det. Jeg gider ikke snakke om det. Men det skal du. Du snakker aldrig om det, og du er aldrig hjemme. Sig det igen, Sofie. Jeg gider ikke snakke om det. Fat det. Helt ærligt. Hey, Sophie!